Misse er fin, vi kan mærke det. Ja, Misse er på. Vi kan mærke det. Go, Misse! Hjælp! Vi er mere forstyrrende, end vi hjælp. Vi giver garanti. Se! Vi forstyrrer. Ja, så træk hende 10 point. Det er mægtigt. Vi er dygtige. Kom så, Misse. Ej, se hvad hun kan. Ja, hun er dygtig. Og Misse er bare så fin. Lidt længere ned med måsen, Anja. Det vil klæde dig. Det er en fantastisk bakke. Super, Misse. Nej, den snyder lidt. Hun er en lille køder, Misse. Men det var en flot stå, det der også. Ja, det var det. Mageløs. Se bare i forhold til den anden, ikke? Så glad. Altså, så er det jo fornøjelse at se det der. Ja, hun er dygtig. Så. Ja, det er godt, tak. Byg du lidt af Misse. Det kan jeg også selv, når jeg går rally. Sådan. Super, Misse, hvor er hun sej. Hvad hedder den her klasse her? Det er åbent. Det er åbent. Er det åben klasse? De har da ikke haft noget højere handling endnu, har de? Det er der, hvor man nok op har lov til at snor på. Det er kun ikke begynderklassen, man snor på. Det er da altså noget virkelig gammel med et snor. Nej, der skal man så lige have 3 gange snor på. Ellers skal man have 100 sammen. Så er man bare, ja, jeg tager det til. Ja, det er sådan lidt svært. Men altså, der skal ikke meget til folk, jeg tror, det er ikke helt